Hej, Stenbuk! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her, den her video er til Stenbuk, Sol, Måne Ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se din Måne Ascendant video også, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale dig at gå tilbage til maj sidste år for at se din, din video der, fordi nogle gange vil dit budskab være at finde der. Vi er alle sammen født på et forskelligt tidspunkt øh, på et forskelligt årstal, og derfor øh, er der forskel på, hvornår vi får vores budskab. Mm. Øh, jeg synes, vi skal have stås ud i det, for der sker, der sker rigtig meget øh, for stenbogen. Øh, hvor skal vi starte? Jeg tænker, vi starter. Hvor det er sværest, og det er ved konflikterne. Fem, fem Svær handler om en konflikt. Det handler om, at øh, dig og, øh, og flere parter, øh, jeg ser det ikke som øh, dig og en anden, jeg ser det som, som to eller flere personer, øh, som, som du er i konflikt med. Øh, og det skaber altså noget, øh, noget ubalance. Der er altså der er noget med, at tingene ikke er blevet sagt på den rigtige måde, noget der, noget, der er blevet misforstået, som virkelig har gjort svige smerte, som, som, som har gjort ondt inde i dig. Øhm, når det så er sagt, så har jeg egentlig ikke <går> mere dårligt at sige øh, der, er, øh, der er sejr øh, på, øh, på vej Sværenes S handler om, øh, om sejr Det handler om, øh, om nye begyndelser Her der ser vi altså en hund, der ligger under en, øh, en operation og ved, og ved at få fjernet noget Så måske får du fjernet en visdomstand, Måske får du fjernet... Øh, noget brok i, øh, i maven eller lysken, men det korte er det lange, så er der altså noget, der bliver fjernet i dit liv, for at, øh, at du kan få det bedre, øh, for at du kan føle sejr, for at du igen kan få kontrollen over dit liv. Uanset om du skal under kniven eller ej, så er der altså i den grad forbedring til dig her i, i maj måned. Maj måned er altså også måneden, hvor tingene går enormt stærkt. Vi har sværenes ridder, og sværenes ridder kan godt være lidt svære at slås med, særligt hvis man ikke rigtig føler sig klar til alt det nye og er en der lidt putter sig med, med nye begyndelser fordi han kommer altså bare og siger nu skal det ske og, og det, det er ikke i morgen eller i, i overmorgen det er nu, det er her nu der handles og, og her der ser vi altså en kvinde der får klippet hendes år. og hun er altså ikke lige helt klar på at det skal være så kort så vær lige lidt ekstra opmærksom hvis du går til frisøren hvis din, den person du plejer at blive klippet ved, øh, ikke er der, så måske du skal skal lave en, en, en ny tid, for der skal du godt risikere at komme ud med et resultat, du ikke lige helt havde forventet. Øh, maj måned øh, for stenbukken bliver en interessant måned, fordi det bliver en, en, det bliver en måned, hvor du ligesom beslutter dig for at gå mod nye tider. Øh, vi, har, øh, vi har de otte bager, og otte bager, der handler, der, der, det handler om og gå fra det, der ikke virker. I det her tilfælde, der er det en, en, en kvinde, tror jeg. Det er svært at se, fordi vedkommende står med ryggen til. Men der er i hvert fald tale om en, der ikke gider, gider opvaske. Men, hvem gider at tage den skide opvask? Men det, men, men det skal jo gøres, altså. Men han vender sig ligesom mod nye horisonter. Hvad er det egentlig, du gerne vil fylde dit liv med? Hvad er det dit liv, det skal bestå af? Øhm, og, øh, og nogle gange er vi nødt til at flytte os for det, der ikke fungerer længere øh, For nogle gange vil det handle om et partnerskab For andre vil det handle om et, øh, en arbejdsopgave øh, et, et arbejde øh, Eller det her med at være arbejdsløs Altså så hellere, hellere gøre noget, end ikke at gøre noget øh, men, men, men forandring forandring, det er, det er virkelig det, der er, der er under opsejling for, for stenbukken her i, i maj måned. Overordnet kan jeg altså sige, at din energi er virkelig gode. 10 bæger, prøv lige at se. Der er glæde, harmoni og lykke. Og, og jeg har altså lyst til at sige at der er altså noget omkring en flytning, en fysisk flytning, hvor enten så, så, altså jeg ser altså skift, enten så har du boet i et stort villa, og flytter til en mindre lejlighed, eller også så har du boet i en mindre lejlighed og flytter til en større villa. Men jeg ser i hvert fald det her skift fra enten noget stort til noget mindre, eller fra noget mindre til noget større. Det håber jeg giver mening. Men, men det er altså et positivt skift. Det er et ventligt skift, som, som, som du ønsker. Altså, øhm så har du fået kortet Mønternes Knægt. Mønternes Knægt er på opdagelsesrejse. Han er, han er ude for at undersøge mulighederne for at tjene nogle penge. Øh, I det her tilfælde, der går han tur med hundene, øh, men det er egentlig ikke så vigtigt, øh, hvordan du, du henter din inspiration. Men du skal altså ud og lave noget research, du skal ud og finde ud af, øh, hvad er det egentlig? Altså, er jeg det rigtige sted rent arbejdsmæssigt, eller skal der ske noget andet? Skal jeg muligvis i gang med at læse? Og hvad skulle jeg i så fald læse, hvis det var? Og hvordan får jeg økonomien til at hænge sammen omkring det? Eller øh, skal jeg starte min egen virksomhed? Og hvordan starter jeg min egen virksomhed? Uh, research, udforske hente viden hjem. Øhm, og folk, de finder dig altså enormt inspirerende i den her måned, kære stenbog. Så er der altså også noget omkring det her med spil. der er øh, Du har fået fem mønter og fem mønter, det handler altså virkelig om, at du er særlig heldig her i, øh, i maj måned. Øhm, og nu vil jeg ikke opfordre til at, øh, at, at spille, men, øh, men, men der er altså noget med en gevinst. Så øh, øh, det kan være, at du, du bliver kåret som månedens medarbejder og det følger en en bonus med sig. Det kan være, at at der er dukket en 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 ukendt slægtning op, som du har har arvet nogle, nogle penge af. Måske du har gamblet og og vundet nogle penge der, men der er der er i hvert fald noget der er altså noget med at du vinder. Du vinder, du sejrer, du du kommer i mål med noget, og der er altså der er virkelig beundring på vej. Det behøver ikke at omhandle økonomiske ting. Det kan også være, at at du har har vundet kærligheden inde i dig og fået ro i forhold til dine arbejdsindsatser, fordi når vi taler om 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 mønter, mønter handler om vores økonomi, vores boligforhold, det handler om vores arbejdsforhold, skole, øh, skole og og, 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 den, og den dur. Så der er altså øh, der er virkelig positivitet og vækst til dig her i, i maj måned. Du har også fået tre bager, og tre bager handler om venskaber. Der er virkelig fokus på venskaber, venindesamtaler, kaffeaftaler, kammerater. Øh, om, om, om I skal ud og skrue på bilen, eller, eller om I skal sidde med striktøj, det er, ikke, det er ikke så væsentligt. Men der bliver virkelig drukket noget, noget kaffe eller noget te her i, i maj måned, for der er nogle ting, der skal diskuteres, der skal vendes, og der skal grines og der skal, der skal pjattes. Og det ser jeg virkelig tydeligt her i, i maj måned. Fire stave handler altså om festlige begivenheder. Måske du skal giftes, måske at din, din søn eller datter skal giftes, men der er i hvert fald festlige begivenheder undervejs. Runde fødselsdage, havefester, you name it. Men, men, men fest og farver er der også til her i maj måned. Det sidste tarotkort, du har fået her, det er seks stave. Sex stave handler om sejr, det handler om gevinst, altså det er godt nok nogle lækre kort, du har fået, altså sikke en fremgang, men, men, men i mål kommer du, og du kommer det big time, altså så keep up the good work, bliv ved med at tro på dig selv, og blive ved med at gøre det, du allerede gør, for det fungerer jo tydeligvis skide godt. De sidste kort, jeg har til dig, det er de gode råd. De gode, det første gode råd, det er patience. Så have tålmodighed i hele den her proces. Ha' tålmodighed med dig selv. Æm, Rom blev ikke bygget på en dag. Og ting tager tid. Æm, nature. Husk at komme ud i naturen og få lidt frisk luft. Du har godt af at, øh, at få lidt frisk luft. Og, øh, og så har du fået øh, to englekort. Det sidste øh, kort, det er kærligheden vinder. Så tro på dig selv. Åbn dit hjerte og tag imod og, øh, og det aller sidste kort, jeg har til dig, det er, efter tårer, kommer smil. Så selvom det har været en svær tid, selvom at det, har, øh, det har kostet blod, sved og tårer at komme til, hvor du er nu, så begynder det endelig at lykkes. Der er så god karma, der er så god energi til dig her i maj måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære stenbog. Kan du have en helt fantastisk måned. Æh, Tryk ned i hjørnet på abonner, så bliver du underrettet hver eneste gang, at jeg uploader en ny video. Øhm, smid, del, øh, smid en kommentar, eller del eller like øh, opslaget. Det vil også være rigtig dejligt, og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt. Hej hej!